Så hej og velkommen til vloggen i dag. Lige nu er jeg på vej ned i Netto, fordi jeg lige skal ned og have noget energidrik. Jeg vågnede sådan okay tidligt i forhold til, at jeg først faldt i søvn klokken 3 i nat. Så vågnede jeg klokken 10, tror du, det var omkring, så jeg redigeret vlog. Og lige nu der er ved at hente de aller sidste filer ned, så jeg kan nå at redigere for de videoer, jeg skal få Benjamin, og så skal vi på optagelse bagefter. Så er vi stort set færdige med at redigere. Mangler lige den sidste video, så den må jeg redigere en gang i aften, fordi at hele produktionen blev lige rykket 2 timer frem på grund af noget med nogle statister og sådan noget. Men det er fint nok, det må jeg redigere, når jeg kommer hjem. Nu bliver jeg hentet her ved Louise, og så skal vi over til Ullerslev, hedder det, og filme i dag. Jeg har ikke sovet så meget i nat, fordi jeg har rimelig ondt i nakken, og jeg har lidt ondt i hovedet, så jeg tror, jeg skal have noget vand. Men det må vi se på. Nu er det i hvert fald hentet. Så det koger noget. Det er en ny indstilling, eller en ny kameragreb, jeg kalder for roterende Bobby. Gør det godt? Ja, det er så flot. Den flotteste film i mands minde. Nå, jeg sidder lige og venter her på, at de vil sætte lys op, så jeg sidder bare lige herude lige for at komme ud og få noget andet luft, i stedet for det andet i rum, hvor der lugter sgu lidt af sved, når der er så mange mennesker derinde, og så meget lys. Så sidder jeg og venter, og så skal vi ind op til videre. Men desværre så har jeg bare konstant, det er som jeg bare tænker på en 24-7. Jeg kan bare ikke få hende ud af hovedet. Det er utroligt, det gør. Jeg kan bare ikke få hende ud. Og det er ikke Louise, det er ikke min kæreste, det er heller ikke min datter, det er ikke mit barn, det er ikke alt andet i mit liv, som jeg har, som er meget mere vigtigt end hende her. Jeg tænker bare ikke på andet. Jeg har nemlig ikke et liv. Jeg tænker kun på det hele tiden. Til jer, der ikke ved, hvad jeg snakker om. Bare lad være med det. Til jer, der ved det. Fuck, hvor er det latterligt. Men tak fordi I ser med. Nu skal vi ind og optage videre. Og faktisk arbejde. Og lave noget flot. Kortfilm. I stedet for så meget andet lort, der ligger på nettet i går. Nå, nu er vi færdige her. Nu skal vi til at pakke ned. Og så skal vi udenfor og filme resten udenfor i dag. Indtil klokken 1 i nat er vi først færdige. Så det bliver rigtig godt. Den skal være der. Så er vi færdige her for hus, og nu skal vi vidt. Så har vi på ny location. Sådan der. Præcis sådan der. Nu bliver det. Det er bare sådan et stik ud for det. Lyd kører. Så er vi færdige med at optage for i dag, og klokken er, hvad er klokken, ven? 15:45. Det er jo løgn. Klokken er, det kan jeg ikke se. Den er næsten 2. Ved ikke, ven. Super, ven. He. Så er vi færdige med at filme, venner, og jeg er næsten hjemme. Ved Louise igen. Hun bor i nærheden af, hvor vi filmer, så det er meget nemt. Nu vil jeg gå op og redigere vloggen og redigere den sidste video til Benjamin. Klokken den er lidt over 2. Fuck, jeg er kvæstet, mand. Lad os se, hvornår vi kommer i seng. Men jeg vil slutte vloggen her for i dag, for nu vil jeg gå i seng. Eller jeg vil ikke gå i seng, jeg vil redigere, så vil jeg gå i seng. Så vi ses i morgen. Tak fordi I så med. Husk at like, abonnere, subscribe og stemme på mig til Guldtuben. Så er I nogle skatter. Hej hej.